Hi guys! No. Seriously, I was just kidding. Hej piger. Nej, jeg har ikke makeup på, og mit hår er lige med lort. Jeg har ikke tænkt mig at tage en anden trøje på, fordi at, det er søndag, så who cares? Nå, men lad os komme til, hvad den her video skal handle om. Jeg har tænkt mig at lave min roomtour, fordi at jeg tænkte, at jeg har lige gjort rent, og det er sådan pænt lige for tiden, så ja. Nå, men lad os komme i gang. Så ja, her er mine døre. Det er ind til mit værelse, og det er ind til mit badeværelse. Badeværelset gider jeg ikke vise jer i dag, fordi det er rodet. Men hvis vi bakker ind, så kan I lige få et overview. Mit værelse er ikke sådan vildt pænt, men jeg er egentlig godt tilfreds med det lige for tiden. Så ja, det er sådan, det ser ud, når man lige kommer ind. Lidt ufokuseret, men ja, sådan der. Hvis vi bare går til højre, så har jeg sådan en til badeværelse, sådan noget til shampoo og sådan noget, hvor jeg har alle mine paletter heroppe, og så sådan en bog, jeg selv har lavet med en af mine veninder. Så har jeg sådan nogle sløjfer, jeg selv har lavet, og nogle smykker. Og her er alle mine halskæder og mine solbriller, og så er der sådan næste ting, vi ikke fik taget ned fra jul. Hvis vi så bare går videre, så har jeg mit spejl her. Det er et mega lækkert spejl. Sådan gammelt lidt, tror jeg, min mor hun fik for lang tid siden, så jeg bare fået det her, når vi lige er flyttet. Eller det er sådan et år siden nu, vi er flyttet, men jeg fik det, da vi flyttede af hende. Og nedenunder, der har jeg bare mine 2 stole, som altid står der, jeg ved virkelig ikke hvorfor. Jeg ved ikke, jeg bruger dem ikke rigtig ud til andet end, at der ligger tøj på den her, og min taske er altid på den der. Jeg ved virkelig ikke hvorfor. Men det er også lige meget. Det er bare min skoletaske, det er sådan en fake long chain, jeg købte i, i Spanien. Hvis vi går videre, så har jeg mit tøjstativ, har nogle poser under. Mit tøjstativ, det er bare fyldt med det tøj, jeg sådan bruger mest, eller de bluser og kjoler, jeg bruger mest. Det er sådan delt i farver, hvis I kan fornemme det. Ja, og så har jeg nogle tasker herover, bare sådan en fake Dunlop, og sådan en, jeg købte i Primark i London, og min fjeldreven, som jeg ikke bruger mere, og så sådan en Grameen fra H&M, jeg fik. Og de poser, jeg har, det er bare dem her. Jeg har en Abercrombie, Tenerife Pearl, Sephora, MAC, Starbucks, og så sådan en butik, der er i Spanien. Jeg ved ikke, jeg kan ikke udtale det. Der er der en, sådan en fra Vila, og så er der en The Body Shop der. Og ja, Abercrombie, den har jeg vist sagt, så ja. Ovenover mit tøjstativ, der har jeg de her billeder til at hænge, som jeg fik til min fødselsdag for nogle år siden, hvor der bare står London, New York og Paris, og så står der sådan noget, kendetegner de byer. Og så har jeg sådan et, jeg har malet på sådan en kuvert en gang for lang tid siden. Men jeg blev ret stolt af den, så jeg har hængt den der med noget tape på. Og så har jeg sådan en lyskæde hele vejen rundt dertil, men den kommer jeg til senere. Ja. Hvis vi bare går videre her fra tøjstativet, så har jeg min skraldespand, som også er fra IKEA, med en pose fra Fakta i, tror jeg. Og mit bord, som også er fra IKEA. Jeg ved ikke, hvad for en model det er, men det er med sådan nogle stålben. Det er gammelt nu, men ja, det er faktisk rigtig pænt. Min stol, den er fra Bilka, og det der skin, eller hvad det er fra, IKEA, tror jeg. Det er ikke sådan rigtigt. Det er sådan en fake stol af de der mega dyre nu. Ja, så har jeg en højttaler her på mit bord, som er fra et mærke, der hedder Tangent. Og jeg har sådan nogle lys heroppe. Det er ikke sådan nogle duftlys, men ja. Der er sådan en fjernbetjening med, og det hele. Så har jeg min lampe, den ved jeg ikke hvad fra. Mit spejl, det er fra IKEA, mener jeg. Og så har jeg en sodavand til at stå. Så har jeg sådan en fra Rema her, hvor der er sådan nogle børster og lidt mascara, sådan noget forskelligt makeup i, som jeg sådan bruger for det meste. Og herover har jeg så også nogle mascara, en concealer og sådan lidt forskelligt dagcreme og håndcreme og definition og sådan noget forskelligt, vatpinde og sådan noget. Ja, på mit bord der har jeg også min computer, som normalt bare er min taske faktisk, men når det er weekend, så er den der. Ja, det er bare sådan en Acer, fordi jeg ikke har haft konfirmation endnu, så ja.
Så har jeg en lampe her, som er min natlampe, som bare står heroppe i vindueskarmen, fordi at det der bord er mega sådan nemt til at vælte. Og det er mega træls, når det vælter. Så har jeg et billede af mig selv. Egoistisk, jeg ved det, men whatever. Så har jeg min Essie-nejlakker og en enkelt fra H&M, som bare ligger derinde. Det er en af mine veninders. Så ja. Så har jeg 2 body butters. Sådan et kort fra sådan noget kristen KFM eller andet. Jeg ruller så lige ned. Det irriterer mig fucking meget, det der lys der. Oh my god. Så har jeg et duftlys her, som er fra Netto eller sådan noget. Så jeg købte på en ø, jeg var i sommer. Og så har jeg sådan blyant og sådan noget tape og sådan noget herovre, i stedet for på mit bord. Hvis vi bare går videre, så har jeg som sagt det her bord, hvor jeg har hvor der er sådan en skuff i, hvor jeg har sådan lidt rod, men ja, det er også lige meget. Jeg ved ikke hvor, jeg tror det er sådan fra ID-møbler eller sådan noget, jeg ved det ikke helt. Hvis vi så går videre, så har jeg et ur heroppe, som er fra Bilka eller Ikea eller et eller andet. Det er mega gammelt, men ja, jeg tænker bare, det er bare et ur, ikke? Men det er mega grimt, så ja, men det er også lige meget. Så har jeg som sagt også den her ledning med lys i hele vejen hen. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Det er bare sådan en, vi har til juletræet. Så har jeg mit klassebillede fra i år. Vi er ret mange af mine klasser her, I know. Og sådan et billede, min kusine lavede til mig for mega mange år siden. Og så har jeg min opslagstavle, hvor jeg har næsten fyldt den ud. Jeg mangler lige at sætte noget op herover. Jeg ved ikke lige, hvad der skal være. Men den ser bare sådan her ud indtil videre. Og så har jeg sådan en hylde her oppe ved min seng, hvor jeg har sådan en kalender, som er mega gammel nu, men det er med mig og min bedste veninde. Og så har jeg sådan en giraf ud af træ, og så 3 lys, som er tændt om aftenen. Ja, min seng, det er bare sådan en almindelig boksmadras eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvor den er fra, men det er bare sådan en, man kan få over det hele. Som ikke er dobbeltseng eller noget, desværre. Mine puder, det er sådan nogle Bordeaux nogen, som mig og min bedstemor har lavet. Vi selv har syet dem, i hvert fald de Bordeaux i hvert fald. Eller lilla, eller hvad vi kalder dem. Og puden der, den ved jeg ikke hvorfor, den er sådan en gammel en, og den der lavede jeg i børnehaven, så det er sådan nogle hjemmelavede nogen. Og så har jeg en bamse der, som også er sådan en gammel en, og min yndlingsbamse derovre, så sådan en rotte, jeg elsker den, og så sød og blød. Jeg har valgt at stille min seng på et tæppe. Det er sådan et tæppe, hvor der er sådan nogle hår i. Vi havde det ved vores sofa i det gamle hus, men vi har fået nye sofa, og det passer slet ikke til den nye. Så jeg fik det, og så tænkte jeg, at det ville være mega fedt med det her under min seng. Så det har jeg gjort. Jeg synes, det ser mega fedt. Hvis vi går herfra og så til venstre, så har jeg mit grimskab, som jeg ikke må fjerne, fordi det sidder fast til væggen og det hele. Men det er mega grimt, og det er mega lille. Ovenpå har jeg sådan nogle gamle bamser og nogle hatte og sådan noget. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men jeg gider ikke åbne, fordi det er fucking rodet indeni og mega grimt skab, så ja, men jeg må ikke fjerne det. Ja, hvis vi så bare går videre, så har jeg sådan en kommode fra Ikea. Jeg har virkelig fortrudt, at jeg ikke valgte den i hvid i stedet for, men det er så bare for sent nu, så whatever. Jeg har bare undertøj, sådan t-shirts og shorts, sommertøj deri, og så har jeg sweaters hernede. Og ovenpå, der har jeg en konfirmationsting og dagbog og alle mulige ting, sådan et manus til sådan et friluftsspil, med i. Og så er der sanghæfte fra også det der skuespil. Her ved siden af, der har jeg bare 2 krukker, som egentlig er til sådan et stearinlys og sådan et eller andet her i. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg har det bare tyggegummi her i og hårnåle og spænder her i. Så jeg ved ikke lige. Det er bare sådan nogle gamle nogle af min mors. Og ja, så har jeg bare sådan en skoleting, en bog, lommeregner og sådan en grim lineal. Her i, der min mor hun er ude at handle lige nu, så hun ville købe sådan nogle blomster her i. Men det er sådan en blomster en, vi fandt på genbrug en gang. Og den er mega sød, jeg elsker den mega. Som sagt, så min mor ude at købe de der blomster, men hun er ikke kommet hjem endnu, så jeg har dem ikke endnu. Men de kommer bare roligt. Her siden af, der har jeg sådan en flaske fra sådan en naturdrik et eller andet, og så har jeg sat sådan mit hjemmelavede lys i, som er gået i stykker rigtig meget, fordi det var sådan langt lidt, men det er det ikke mere. Fordi det er gået i stykker, som sagt. Men ja, her siden af, der har jeg min Daisy parfume, som jeg købte med gavesæt, så jeg har sådan en body butter eller body lotion og en shower gel om bagved, så jeg aldrig bruger, men de dufter mega godt. Og så her, der har jeg 2 duftlys. Det her, det er fra Bath & Body Works, som min veninde har købt til mig. Over eBay eller sådan noget. Og her er der et duftlys fra Netto, ligesom det andet pinke. Det her, det dufter bare bedre. Så dem har jeg bare til at stå her. Og så har jeg sådan en grim guitar til at stå her, sådan en børne-en, som jeg ikke må smide ud.
fordi den har været dyr, siger min mor. Jeg fik den i julegave for mange år siden, men ja, den har jeg bare til at stå. Ovenover har jeg sådan et billede til at hænge, som min storesøster har lavet. Det skulle forestille sådan en solopgang eller sådan noget. Jeg ved ikke, jeg har det bare til at hænge, fordi jeg synes, det er sådan sødt. Ja, ved siden af har jeg sådan en grim reol, og jeg vil ikke gå i dybden med den, fordi at den er mega rodet, men den er fra Ilva eller sådan noget, og jeg har bare alle mine små ting og tøj, eller sådan, jeg har nogle strømper og nogle bøger, og her er der nattøj, her er der den der gaveæske til den der parfume, min make-up er her i, og film og det hele, så ja. På siden af den reol har jeg sådan 2 til at hænge her, hvor jeg har en morgenkåbe, nogle halstørklæder, et net, hvor der er halstørklæder i, tror jeg, eller sådan noget. Nej, mine fodboldmedaljer, så jeg går ikke til fodbold mere, det er derfor, de er der i. Og så har jeg et halstørklæde til at hænge der. Ved siden af reolen, nede på gulvet, har jeg alle mine elblade til at ligge, og de er meget rodet. Jeg har ikke engang fået læst det til marts endnu, jeg har lige købt det nye. Men det skal jeg snart have læst, det er lige der. Og så har jeg sådan nogle ballerinasko, som jeg synes, der var søde til at stå ovenpå, men det er lige gået lidt kaos, fordi jeg bare har lagt det ovenpå. Så ja. Ja. Men ja, jeg tror egentlig, det var hele mit værelse. Jeg har så selvfølgelig også min oplader til min iPhone til at hænge her. Og så har jeg sådan nogle forskellige små ting, som jeg kan have vist. Jeg ved ikke, om jeg har vist det hele, det tror jeg, men I kan lige få et overview igen, så I lige kan få det til at hænge sammen i jeres hoveder, eller hvad man siger. Ja, men det er i hvert fald hele mit værelse. Men ja, det var hele mit værelse. Jeg vil lige sige en ting, og det er, om jeg skal blive siddende her, eller om jeg skal sidde et andet sted på mit værelse. Det er lige foran vinduet, så det giver et god lys, og jeg har lige stillet den her kommode derover i stedet for mit tastativ, det var omvendt før. Så jeg kan have nogle lys til at stå tændt og sådan lidt hyggeligt. Jeg tror, at det bliver et godt sted at sidde i hvert fald. Men ja, det var bare lige det, jeg ville spørge om. Og hvis I vil have sådan en bathroom tour, så må I skrive det nedenunder. Og ja, jeg tror egentlig bare, det var det. Men ja, det var det for den her video. Jeg vil lige sige like, kommenter og abonner, fordi vi vil rigtig gerne have nogle flere abonnenter. Og ja, jeg vil lige sige en ting til, det er, at jeg vil regne med, at vores kvalitet på videoerne vil blive meget bedre efter konfirmationen, for vi ønsker os begge to et bedre kamera, og vi ønsker os begge to en ny iPhone. Så ja, det bliver i hvert fald meget bedre kvalitet derefter. Hvis ikke vi får det, så køber vi det nok selv, højst sandsynligt. Ja. Og hvis I vil have sådan en konfirmationsvideo, hvor jeg snakker om de ting, jeg har købt, og de ting, jeg sådan skal ske på konfirmationen, så må I rigtig gerne skrive det ned, for jeg overvejer det rigtig meget. Jeg vil rigtig gerne lave en. Så ja, vi ses piger. Ha' det godt. That's it, girls. Bye, guys. That's it. Bye. Stop making that face, Mia. Stop making it. It's ugly. Jeg tager lige hele min solvand ud over hele mit bord. Fuck det.